Det er rigtig, rigtig vigtigt for os alle sammen at være rigtig opmærksom på, hvad der foregår omkring os. Og i den forbindelse, der kan jeg jo nævne, at den overvågning, som det her har medført, altså vi husker jo alle sammen, hvordan man skulle overvåges, når man steg ind i fly, havde man en bombe eller en skyder ned i hælen, ja, man skulle tage skoene af og så videre, så videre. Man skulle tage bælter af, og hvad ved jeg. Altså, siden 2001 og frem til i dag, har det stadigvæk været muligt at smugle en bambuskniv og bruge på et fly. Altså, det vil jeg mene, at man den dag i dag kunne gøre på Kastrup Lufthavn. Så, hvad er det så, det skal gøre godt for alt det her? Og min egen forklaring på det er, at det skal gøre os utrygge. Vi skal tro, vi er trygge, men i virkeligheden, så er vi utrygge, eller jeg er i hvert fald utryg, og jeg er meget opmærksom på alt, hvad jeg hører, og jeg er meget skeptisk over for alt, og prøver hele tiden at finde bag om det.